stranger things. My patience running thinner on this melting clock. Cerebrum jail with thoughts most would consider odd. To think you're any different from an animal or creature sick as you should be put down, but I can't help myself. Welcome to our freak show, come meet my monsters. Oh, such a fine collection of stranger things. Please don't hide your imperfections. Nature took to try to make the man in white. No, I don't mind. You are a beauty, not temptation. You're my creation. Mine damer og herrer, og det der er værre. Velkommen til Sixten Edictus. Det er vores fornemmeste opgave at underholde jer i den næste time. Forbered jer på at se det hæslige og grusomme side af den menneskelige psyke. I vil blive rystet helt i jeres rundbolle. Hold på popcorn. Nu begynder showet. Mystisk lyd. Hvornår skal vi tre ses på ny? I regn ved lyn under tordenssky. Når tungen og rummet er endt, slaget tabt og sejren ven. Det bliver inden solen går ned. På hvilket sted? På heden, den øde, skal vi ringmarker og møde. Skidt er skønt, og skønt er skidt. I skidens tog, vi svæver frit. Det trummer, det trummer. Det er ringmarker, der kommer. Føj. Salt. Der mangler salt. Bedre. Meget bedre. Et hvert timers med respekt for sig selv skal vælge saltet popcorn. Det er så sandt, som det er sagt. Hvem er I? Er I spioner? Spioner hvor? Hvem er I? Tal! Hilda, Ringmaster. Arenas administration. Hilda, Ringmaster. Managers mester. Hilda, Ringmaster. Du som her skal blive artisternes øverste leder, og dermed smykke dig med titlen. Knæsens konge. Jeg spår en storslået fremtid for min ven her, men kan I også spå om mig? Hilda. Mindre end Ringmaster, og dog større. Mindre lykke end Ringmaster, og dog større. Bare til kredsens konge, dog ikke selv kredsens konge. Hilda begge Ringmaster og Sir Frankie. Hvad er det her? Jeg er ren demonstrator. Men jeg er ikke Manicians mester og kredsens konge. De titler tilhører andre. Hvorfor har I denne viden? Er det en spot om? Tal, jeg befaler jer at tale. De er væk. Det er som om de forsvandt ud i den blå luft. Hvis de taler sandt, bliver du far til den konge af kredsen. Du skal være kredsens konge. Og Manicians mester er ikke godt forglemt. Ringmaster, herre, kongen nyt for kredsen. Kong Giovanni har netop bestemt, at Don Rosa med øjeblikkelig virkning bliver smidt ud af cirkussamlingen. Han er ikke længere en del af kredsen.
Undskyld, hvad? Jo, den er god nok. Da Rosa har slået sin elefant med pigjern, og har befarmet 3 cirkusprinsesser og en klovn, så nu er han ude, og du er inde. Ja, du skal afsted med det samme. Kong Giovanni venter dig. Kom med, kongen venter os. Manesens mester. En spot om at gå i opfyldelse. Er det tilfælde, eller lokker mørkets sendebud med små skyldige godbidder, for senere at der fælde en klappe og fordrev vores sjæle? Manesens mester. Det er stort. Men der er større ting i vente. Det er skæbne kommer til Kretas konge. Fint, men jeg løfter ikke en finger for det selv. Ringmaster, kongen venter. Afsted til Kreta. Ringmaster, hvorledes skal jeg tjene dem? Ja vel, jeg skal nok sørge for at brevet findes i modtager. Kongen og kredsen er nede bydet at det er mit cirkus med et besøg. Det er allerstørste vigtighed, at en general kan det byde. Naturligvis, Ringmaster. Boys! Hej, chef. Tjeneste, min herre. Sørg for at kende Arnold for det her brev. Hej, chef. I regn og slud skal posten ud. Det er så vigtigt, forstår I det? Hej, chef. Det er mega vigtigt forstået. Hvad laver man? Hvad ligner det, jeg laver? Mener du, hvad jeg skal snyde, når der kommer rej ved? Jeg kigger jo bare lidt. Nej, du gør det hos sig. Det er mega vigtigt. Må man nu ikke smugkigge lidt? Nej, det må du faktisk ikke. Giv mig det brev. Niks. Boys! Hej, chef. Ja. Hej, chef. Så er der folk. Ja. Jamen, jeg tænkte bare. Ja. Ja, hvad er der må stået? Ja. Ja, hvad er der stået i brevet? Sorry. Undskyld. Det er om forladelse. Nyd jeres brev. Hvad nu, jeg brev? Men inden jeg kunne nå at udspørge de 3 mytiske stokkoner, kom der bud fra Kreta. Kong Giovanni. Don de Rosa er forvist fra cirkusforsamlingen, og hans titel som Manesens mester er nu min. Jeg finder det rigtigst at melde dig dette, da min storhed oversætter lyset på dig. Min ven, tænk sig, at du både er regeringsadministrator og nu også Manesens mester. Tænk sig, at mere storhed også er der derude. Men jeg frygter, at du ikke tør gøre, hvad der kræves for at opnå det. Skynd dig tilbage, så skal jeg nok sørge for, at du får det mod, du mangler. Du skal være konge, og jeg skal være ved din side. Kom nu i morånder, som lurer på menneskehedens tanker. Opfyld mig fra top til tå med den vildeste grusomhed, og luk hver en vej til min samvittighed, så ingen anger skal hjemsøge mig. Modtag min offergave. Hitler er regeringsadministrator og Manesens mester. Min kære ven, i aften kommer Giovanni. Hvornår tager han fra? I morgen er det hensigt. Kongen skal aldrig på morgen og se. Men kære ven, hvis du vil bedrage folk, må du se ud som det. Du bliver nødt til at ligne en uskyldig blomst, men du skal have som en slange under den. Sørg godt for kongen, og betro mig med udførelsen af nattens store værk. Og så bliver du konge. Rene administrator.
Manesians mester og kredsens konge. Konge? Jeg kunne godt være konge. Stol på mig. By night time, waving a warning sign. Wait till the world is mine. Visions live under lies, cold in my kingdom size. Fell for these ocean eyes. You should see me in a crowd. I'm gonna run something down. Watch me make them bow one by one by one, one by one by. You should see me in a crowd. Your silence is my favorite sound. Watch me make them bow one by one by one by one by. Count my cards, watch them fall. Blood on the marble wall. I like the way they all. You should see me in a crowd. I'm gonna run something down. Watch me make them bow one by one by one, one by one by. You should see me in a crowd. Your silence is my favorite sound. Watch me make them bow one by one by one, one by one by. Kongen af kredsen kommer. Tænk sig, cirkusforsamlingens vigtigste mand gøres den er at besøge vores lille ydmyge cirkus. Det er en stor ære, at kongen kommer her. Tænk sig, artisternes øverste leder besøger Cirkus Benedictus. Sikke en ære. Hvilken ære? Det er en meget stor ære. Gigantisk. Ja, men det er også en stor ære, vores ringmaster er blevet udnævnt til Manesians mester. Det understreger til kongens besøg. Nu sker det. Kongen er her. Kongen er her. Clear, clear, clear. Vær hilset, gode folk. Vær hilset. Og må solen skinne på jeres hus altid. Hvor er han? Hvor er Manesians mester? Kongen er kommet for, at det er ham. Kong Giovanni, velkommen til Cirkus Benedictus. Det er en stor ære. Tak, tak. Det mindste jeg gør er at vise din ringmaster min gode vilje og gunst. Men sig mig, hvor er Manesians mester? Tæl om mig. Denne vej. Vi har dækket op til fest.
stået med kniv, og så er det overstået. Men så er den gerning på sjældent ustraffet hen. Giovanni er min ven og min konge. Jeg burde beskytte ham i stedet for at føre kniven selv. Han er elsket af folket og vil blive hyldet som helgen. Hans morter derimod vil blive forbandet ned i det dybeste grund af helvede. Har viljen og modet til at udføre sådan en gerning. Hvorfor forlod du festen? Han er min ven og min konge. Og han er lige hører mig med et fornemt titel. Jeg tror ikke, jeg kan gøre det. Så drømmer om at Shrek, når med kongetitlen har fortalt dig. Du vil gerne være konge, men du tør ikke gøre det, som det kræver. Ti stille! Det var dig selv, der røvede din tanke for mig, da du havde modet. Hvor er modet nu? Hvad hvis du slår fejl? Slå fejl! Det slår ikke fejl, du skal genfinde dit mod. Når Giovanni kommer, drikker hans vagter så fulde, at deres hjerner vil spille med et plus, og det skulle komme til vand til åen. Når vagterne ligger døddrukne, hvad kan du og jeg så ikke gøre mod den forsvarsløse kong Giovanni? For så derefter at give hans fordrukne vagter skyld. Vi kan bruge vagternes stolke og sløre dem ind i Giovannis blod, så vi alle tror, det er vagterne, der har gjort det. Hvorfor skulle de tro andet, nu når vi så hjerteligt begræder kongens død? Okay. Jeg er klar. Lad os gå med kongen en sidste gang.